Hej og velkommen. Gå ind på spreadshirt.dk og køb fed merchandise og gå ind i mine andre sociale medier. Inde på Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, TikTok. Join i min Discord server og vær med i mange aktiviteter. Og vær med i mine videoer, når vi laver multiplayer. Til vi ses igen. Hej hej! Jamen, konkurrence dille. Det var den, stjernen har vundet. Hun var ret god til, jeg tror, hvis jeg har gjort det, så har jeg spillet en 20'er på det pjat der. Men det var godt, stjernen gjort det. Så har vi sat computeren klar. Jeg ved godt, jeg lige sagde, at det var afslutning. Men så har vi også sat PlayStation til. Joystick. Film. Seven Heaven, det er vigtigt. Ja, så alt er klar. Og så vi skal hygge, hvor har vi dreng? Hej dreng, hej. Han er her, han skal altid være med i videoen, ikke? Ja, ja, godt. Godt, du lige kan kysse publikum. Så. Nu er der ikke mere. Jo, måske lidt. Jeg skal også lige ud med Balder udenfor. Men jeg ved ikke, om jeg lige tager video eller tager billede. Men vi går ud med Balder også i aften, og lige han får lidt luft og for at snuse sig lidt rundt i en ny duft og nye omgivelser, ja. Han går virkelig rundt og snuser rundt. Det er faktisk sjovt at se. Så ja, det er hvad jeg vil. Så vi ses i morgen. Ses i morgen den her gang. Nå, det er mig, ja. Åh, ej. Se din start, stjerne. Nå, så gør jeg noget her, så er det mig, så er det mig, og så er det der mig, og så er det dig. God kort, værsgo. Nej. Okay, det var godt. Ej, der igen. Gul. Men så siger jeg blå. Uno. Uno er færdig. Wow. Så det er en lille bonusvideo det her, sammen med at jeg spillede kort. Og Balder han er udenfor i snor. Man skal opleve hvordan det er. En helt ny omgivelse. Så der er frit slag, hvor han vil gå. Jeg skal bare håbe han ikke bliver væk. Vel Balder, det har vi ikke tid til. Ja, du går en tur. Nå, du er den vej, så følger jeg med. Nå, hvad Balder? Hvor er du kommet hen? Ja, ny dufte. Ny sted, hva? der er også mennesker. Også mennesker, ja. Ja, skal være forsigtig. Meget forsigtig. Så ser vi Peter Plys med en sonnolly og en øl. Så er den hjemme, og Balder ligger der. Ja, du får blå, jeg får rød. Yes. Så er det gået næste dag, og jeg spiser morgenmad og med bam
lillebjørn og ost og kop kaffe. Skål. Og spise to æg. Det er rigtig lækker. Så vi skal op og i La Landia igen, eller Aquadum også, og kigge lidt og lige se, hvad der de har derop. Og ja, vi ved ikke rigtigt, hvad vi vil lave derop. Så bare gå rundt og kigge og måske og shoppe lidt, og ja, det bliver hyggeligt. Så sidder vi i toget til La Landia, og det er rigtig hyggeligt. Vi kan godt se, at vi kører. Og som også i min tidligere video, kørte vi også med tog. Det har været rigtig hyggeligt, så det er spændende. Så nu skal vi til La Landia igen og kigge og spise derinde og hygge, som vi nu må se, hvad der så skal ske. Og det glæder jeg mig rigtig, rigtig til, for det er så hyggeligt sammen med stjernen her. Så sidder vi inde på Daily Express og får noget god mad. Og vi får nachos, som I godt kan se her, og vores solvand. Og der kom stjernens finger igen. Og vi er i gang med at bare sidde her og hygge og spise. Nu skal vi rundt og kigge lidt, som I godt kan vide. Skål! Ja, stjernen vil jo gerne have sin sugerør. Så vi skulle lige betale en ekstra tur på sugerøret. Så skål! God. Jeg får Fanta. Hun får Cola Zero. Og nu skal vi lige smadre på maden, som vi plejer. Døber vi lige ned i det hvide. Skål. Det er kompræs, ja. Kompræs. Rigtig god. Så står man skøjter her igen, sammen med stjernen. Og det er ikke så nemt. Jeg skal lige vende mig til det. Eller så... Du skal lige vende sig til det. Rigtig hyggeligt. Man skal lige vende sig til det. Se mig det. Hallo. Lige her et billede af dig. Sådan. Så man har faktisk været tilbage igen, efter vi har været ude at spise. Og vi har skøjtet af det, I har set. Og nu har vi taget toget tilbage. Og så er jeg på vej til at komme ud og bade. Og det bliver hyggeligt. Ja, det bliver kun mig komme ud og bade. Så, og jeg kommer ikke til at filme det. Men det, jeg kan vise jer lige nu her, det er nogle klip, som jeg har taget fra YouTube af. Hvad der er og sådan forskellige ting. Så det er desværre ikke mig, der har filmet det, fordi det må man ikke. Så blandt andet, ja, hvis I ser den her, så er det ikke fordi, jeg har filmet i skjul eller noget som helst. Det er noget, jeg har fundet på YouTube. Så ja, bedre det end det alt andet, ikke? Så lad os gå derned. Så er vi på vej til badelandet, og jeg går op ad de her trapper, som vi kan godt se. Vi skal herop som sidst. Jeg viser jer først, om vi skal gå ind i den grønne eller den blå. Så nu går jeg derind, som I godt kan se her. Så ses vi, når jeg kommer ud igen.
Doom. Og det var rigtig, rigtig dejligt. Og nu skal jeg ned eller hjem og lave noget aftensmad. Vi skal have lasagnette, og det bliver så fedt. Eller det bliver ikke så fedt, det er jo bare sådan en pakke, man laver med oksekød og færdigret på knor. Og det kan godt være, at jeg lige går forbi en butik og lige kigger på Lego. Ja, det kan være. Så, ja.